Ja, jeg vil så starte med at fortælle om, hvordan atomer er opbygget, og så dernæst vil jeg komme ind omkring isotoper, og så vil jeg komme ind på generelt om radioaktivitet, og så vil jeg slutte af med at fortælle om forskellige henfaldstyper og sådan. Yes. En atom, det er opbygget på den måde, at det har en atomkerne, og inden i atomkernen, det består så af protoner og neutroner, hvor protonerne de er positivt ladet, og neutronerne de er neutralt ladet. Udenom kernen, der cirkulerer en masse elektroner rundt om i deres forskellige skaller, og elektronerne de er så negativt ladet. Ja. Og så isotoper. Et eksempel på et grundstof med isotoper, det kan jo så være hydrogen, hvor at du har altså hydrogen, hvor der kun er en proton, og så elektroner, en elektron og en proton. Og så den har så en nukleon, som så har en proton og en neutron inde i kernen, og så en elektron, der snor rundt om, og så har den så en anden nukleon med en proton og to neutroner inde i kernen, og så også stadig en elektron, der kører rundt om. Ja, det der adskiller grundstoffet og dets isotoper, det er nukleontallet, altså hvor mange neutroner der er i stoffet. Ja. Og så vil jeg nu komme ind på radioaktivitet generelt. Radioaktivitet, det er det man kalder, det kaldes en kerne. Radioaktiv, det er det en kerne kaldes, når den er blevet ustabil. Og det kan så ske ved at kernekræfterne inde i kernen, de ikke er stærk nok til at holde alt det plus og minus, der skubber på hinanden tilbage. Og så bliver der så henfalder stoffet på den måde, at det skyder dele af kernen ud. Og det kan så et eksempel på det kan så være alfa stråling, og ved alfa stråling der bliver der så skudt to protoner og to neutroner ud, og det vil så sige at kernen den er så gået to ned i proton nummer, altså grundstofnummer, og så er det så gået 4 ned i nukleontal. Radioaktivitet, det har jo så en skadelig virkning, og det kan så være at det er så fordi det er ioniserende. Man kan sådan forestille sig at hvis alfastråling det kommer her, og det så det bare fyrer igennem luften, og så det rammer ind i alle mulige andre atomkerners elektroner og så videre, og så slår dem af og sådan noget, så bliver det ioniseret, og det vil så sige at den elektriske ladning, den er enten positiv eller negativ. Her så vil den så gerne blive positiv, hvis den slår nogle elektroner af. Ja. Ja. Og så ja, det vil jo hvad der kan ske, når det er at den slår ind i tingene, og det er ikke så godt, fordi hvis vi nu siger at alfa det kommer ind i kroppen, og det går ind og ioniserer, så ødelægger det jo atomerne inde i kroppen, og det er ikke sundt. Så kan
ja. Så skal vi snakke om henfaldstyper. Og der vil jo så starte alfabetisk rækkefølge med alfa. Og alfastråling, det er, som jeg sagde lige før, 2 protoner og 2 neutroner. Og de bliver så sendt ud sammen som en som så vil svare til en heliumkerne, fordi en heliumkerne det består af 2 protoner og 2 neutroner. Og ja, det er så den største og tungeste af de forskellige henfaldstyper. Og ja, hvis man nu kommer med et eksempel så på uran 238 med et nukleontal på 238 og et protontal på 92, så vil alfastråling, så vil den så miste 2 protoner og 2 neutroner. Så det vil så sige, at den vil gå 2 ned i protonnummer, så vil den blive til få et grundstofnummer, der er 90, og så vil den ikke hedde uran længere, så vil den så komme til at hedde thorium. Og den vil så komme til at hedde thorium 234, fordi at den så har, at nukleontallet det blev 4 mindre, ja, 2 protoner og 2 neutroner, 4 nukleoner. Ja. Som sagt så alfa er den tungeste, og så den farligste i den forstand, at altså den trænger ikke så let igennem ting, fordi den er så stor og sådan noget der, så ja, den bliver sådan lettere bremset. Altså hvorimod for eksempel gamma, og ja, gammastråling, det er så en foton, som så bliver udsendt, og den foton, det påvirker ikke protonnummeret eller altså grundstofnummeret eller nukleontallet, så det vil bare sige, at stoffet det bare henfalder til grundtilstanden, så den mister bare sådan overskydende energi, som så bliver udsendt i lys, en foton. Og ja, og den er så meget lille og er meget gennemtrængelig. Ja, et eksempel det kan så være med nogle blyplader, hvor man kan se, at alfa det bliver bremset meget let i forhold til gamma, der skal en hel del til, før at det bliver bremset. Så mangler vi beta. Og beta, der findes 2 forskellige former for beta-stråling. Beta minus og beta plus. Beta minus, det er hvor der bliver udsendt en negativ elektron, og det der så sker, når den negative elektron bliver udsendt, det er så inde i kernen, så den bliver så udsendt ved, at der er en neutron, der bliver lavet om til en proton. Og og så når en neutron bliver lavet om til en proton, så vil det så sige, at protonnummeret det bliver så 1 højere, og nukleontallet det bliver bevaret ved det samme. Det vil så sige, ja, det vil så svare til, hvis et stof det henfaldt ved beta minus, så vil det så blive så vil det så blive 1 højere grundstofnummer med samme antal nukleoner, som den startede med at have. Og så er der så beta plus, og det er så det modsatte, der sker. Der bliver udsendt en positiv elektron, og det er jo så bare så sker der så også det modsatte, hvor der så bliver 1 proton mindre, altså en proton, der bliver lavet om til en neutron. Og det vil så sige, at nukleontallet er stadig det samme, og
og protontallet er så blevet en mindre, så er grundstoffet så i stedet for blevet en mindre. Ja, det var det vi kunne nå.